All right, teams, just real fast in the decision books. Mr. Gilbert er en hård game master i simuleringsspillet New Cars. Han styrer spillet, hvor de studerende gruppevis og på tværs af landene skal lære at drive et californisk Toyota-bilhus. Spillet giver de studerende mulighed for at vælge mellem mange tiltag, for i sidste ende at tjene så mange penge som muligt. The students will learn how to work together as a team, how to make decisions. They will learn how to analyze the information in the case, and how to prioritize the decisions that they need to make improvements. Lige nu er Mie Gindesgaards gruppe i gang med at planlægge strategien for deres Toyota-forhandler sammen med studerende fra Holland, Tyskland, Frankrig og USA. Det går rigtig godt. Vi er ved at træffe beslutninger til det første kvartal, som gør, at vi skal igennem, om vi vil markedsføre os, eller om vi vil ansætte nye folk, eller der er faktisk 76 valgmuligheder. Bare i nyvognsafdelingen. Og så kommer der også brugtvognsafdelingen og værkstedet. På 4 dage når de studerende gennem et helt år hos den californiske bilforhandler. Og det er en rigtig god idé at være med til sådan et spil, mener en tidligere deltager. Og der har jeg fået uhyggeligt mange inputs. Nogle af dem sorterer man hurtigt fra, og så siger man, at det kan bare ikke lade sig gøre i Danmark, og gøre det på den her måde. I Danmark er det ikke så meget pistolsælgeren, der virker, som det er i USA. Det er mere den tillidsskabende sælger. Og også med henblik på markedsføring. I USA der er det måske meget flag og balloner. Det er ikke sikkert flag og balloner duer i Danmark. Og det er heller ikke sikkert, at amerikanske arbejdstider hører hjemme på denne side af Atlanten. De europæiske deltagere måtte spørge den amerikanske studerende en ekstra gang, da han i ramme alvor talte om, at man godt kan regne med, at bilsælgerne i Californien har en 96 timers arbejdsuge. Det overrasker mig vildt, at han for det første fortæller, at han selv arbejder 70 timer om ugen, og at han ikke ser noget synligt problem i, at arbejdstiden går op til 96 timer om ugen for salgspersonalet.